Piger. Kom lige herover. Jeg er simpelthen bare træt. I kan vel ikke hente en kop kaffe til mig? Tak skal I have. Så hent en kop kaffe til mig. Kom. Kom, Pia, skal lave kaffe til Anders. Ja, kom, så putter dem ud af. Og her ender alt vandet. Her ender alt toiletvandet, så vi skal hælde i hans kaffe. Og vi skal lige hurtigt åbne her, så kommer der ikke noget. Og vi skal lige vente den om, fordi der er næsten ikke noget. Der er åbenbart nogen, der har brugt noget af det. Stop! Her var det så fint nok med toiletvand. Nu skal vores ledere have det. Juhu! Ja. Så lavede den nye drik med alle mulige solcreme og sådan noget i. Vi har selv hentet det, står lige her. Hvor klamt. Nå, let's go. Bye bye. Her, vi har din kaffe. Kaffe. Det har jeg glædet mig til hele dagen. Hvad er det for noget her? Prøv at forgifte mig. Hvad har I puttet i den? Sådan fodbold, du din leder.